Morgen, YouTube, eller kom, hej YouTube, kom med på morgen, og sådan er, jeg er lige stået op. Lige stået op, klokken er 6 for mig. Og jeg skal lige pakke resten af tingene sammen, inden jeg tager afsted mod det sjællandske øhav, kalder jeg kan godt kalde det noget. For der er Jylland, Anø, Fyn, Anø, Sjælland, Anø. Fordi man siger, at Bornholm er en ø, kan det ikke andre, så er det ikke godt med en ø. Jeg skal lige have en tøj på. Så skal jeg pakke resten af tingene. Og så skal jeg mod Banegården. Og så vente på toget. København, den har en flot profil. Den har en. Sådan der, YouTube. Jeg er lige kommet ind med et blad. Og lige på, her ved hans stue. Hvis jeg kan sige, penge, det er, fordi jeg køber telefon. Helt meget skal bruges over ved, derovre på Sjælland. Og jeg faldt lige over det her. Jeg kan lige læse, hvad der skete på IC4. Bonusen for designet og produceret i Italien til DSB's overraskelse forærede Sivo togsæt nummer 9 til vennerne i Mohammed Gaddafi. Togsæt nummer 9. Og det fandt han også ud af på dag 2. Så sidder jeg til at læse det her. Med lidt mere information. Ledes fra spor nummer 7. Og tog til Middelfart. Det bliver spor 9, og det første tog, det bliver 8:48. Det bliver forret til om øjeblik, og vi har et ophold her til 8:22. Velkommen til Hedtostrup Station. Mad skulle de tage, jo det skulle. Jeg blev bare hentet på Hedtostrup Station. Det er bare luksus. Så nu skal jeg hen og finde dem, jeg skal gøre med. Og så skal vi måske ande ind på lånskylden. Altså ikke sådan, med hensyn vil jeg ikke vise dem. Jeg kan vise mig, men ikke dem. Vi skal måske også ud og hente juletræ. Wee! Det bliver spændende. Jeg tror, jeg er lidt lige om lidt herovre med Sjælland. Jo, tak. Jeg kender det. Jeg har ikke været her så siden stranden i det her år. Men det er snart slut. Jeg står et eller andet sted her og venter på mig, til lige kan komme og hente mig. Så jeg måtte komme ind i næste år, YouTube. Hvad fuck sker der? Det er bare fedt, fedt, fedt. Jeg valgte simpelthen, jeg skulle også opleve at køre næste år. Det skal man bare ikke have gjort. Og her, den her omdelt eller område, stinker af øl. Så jeg vil da lige gå ind i kopien. Det her, det er jeg fået svært med. Det står der. Jeg vil så sige, at det virker bedre i S-togene, end det gør i S3 og S4. Men fordi jeg valgte at tage S-togene her, det er, fordi jeg skulle også følge lige nå at køre lidt med S-togene inden året om. Jo, YouTube. Velkommen til. Jeg har en som indledes nu skal og jeg er desværre havnet på kæt område lige nu. Et men inden, så er lidt sløret af to. Ja, hvis du kan se det derovre, så står der kan det stå pissoir. Så jeg har ikke været inde. Det er en slags pissoir, som man havde i fængsel i gamle dage, så jeg skal ud igen. Men tak mig, der står i bunden her på døren. Haha. Det er glemt. Men er velkommen til. Nu er vi indkommet til Nordskylden. Så ja, lige fortælle, hvad der sker. Inden kommer med nu, eller sådan noget, jeg ved det ikke. Så tror jeg ikke, at videoen bliver sådan noget. Så nu skal vi se film, eller I skal se i aften af videoen af nordisk film. Held og lykke. Thank you.
Jeg synes, jeg er helt sådan, der postet. Forstændig. Lidt en video. Så sådan en årspil med dag, og sådan så nu. Altså, jeg har ikke fået noget mad at spise, og hygge mig lidt med det, jeg har været sammen med. Så jeg kan hygge med mit barn, familie, mine venner eller andre. Så jeg er begyndt at køre. Så er jeg kommet hjem igen. Ude godt, hjemme bedst. Og det er fint. Den her video uploadet til min redigeringssystem. Så slår jeg 1 time og 30 minutter. Så hvordan videoen er egentlig nede nu? Så hvis folk brugte sig, så skal I lige huske på, hvordan tid vi bruger på at redigere videoen en god del til jer, der ser med. Når I ser med like eller skriver, så bliver I glade. Men der er ikke så mange, der liker med mine eller skriver mine. Der er mest Omegel, men jeg synes godt nok, at Omegel Omi-videoen begyndte at blive hit igen. Det var nu, det startede det. Nå, whatever. Jeg skal lige redigere slutningen her, som den her. Og så er jeg så en ding, og så er jeg i seng. Og så skal jeg ud af en juletræ i morgen. Fedt nok!